det, jeg synes, der er hyggeligst, det er at komme hjem til folk, som lidt bor, som de er. Jeg tror, min indretning afspejler rigtig meget min personlighed og min stil. Det hele er simpelt. Jeg ved, hvor mine ting er. Ting er sådan på plads. Og den plads, den har, er den plads, den altid vil have. Der ligger ikke en overraskelse. Det er ikke et kinder af at komme herop. Det er enkelt og simpelt, og det er pænt at se på. Og så ved jeg, hvor mine ting er.